det i hvert fald ret tit. Nogle gange gør det, nogle gange gør det ikke. Der er også nogle kunder, der bare betaler. Altså. Ja, okay. Men og det er det, du gerne vil se mere af, at de egentlig bare betaler det, der bliver sendt frem for, at det er så problemet er ikke så meget, at kunden ikke kommer. Problemet er bare, at der er for meget. Du vil gerne optimere salget. Det er bare så helt, du vil gerne optimere salget, så dem som, så der ikke er for mange af dem her, som hvis du tilbyder 10.000 for et eller andet, at de siger, at de vil gerne have det ned på 7, og så ender du på 8 eller et andet. Og så røger der lige lidt derfra. Er det sådan, det der problemet, at der er for mange, der bare går ned hele tiden? Ja, lige præcis. For eksempel så havde jeg en kunde her for et par dage siden, hvor jeg sagde til ham, jamen det bliver 7.000 kroner. Og så siger han så, at det er mange penge lige nu. Og så siger jeg til ham, okay, men hvis det giver dig mest økonomisk ro i maven, så lad os tage den halve pris nu, og så når du har mere budget til det, så kan vi altid tage resten bagefter. Og så endte det med, at jeg fik 3.500 nu, og så lavede jeg så halvdelen af arbejdet. Og så efterfølgende, så lagde jeg bare mærke til, at han prøvede ligesom at få mere og mere arbejde, end hvad han egentlig havde betalt for. Og så tænkte jeg bare, hvad gør jeg her? Okay. Det giver mening helt klart. Der er jo selvfølgelig super meget, man kan arbejde på her. Har man du gav en pris, det var som sagt skriftligt, du sendte tilbud på det, ikke? Jo, lige præcis. Jo. Okay, det giver mening. Når du sender et tilbud ud, må jeg prøve at se, hvordan det ser ud i dag? Bare sådan en ren nysgerrighed. Jeg antager, at det er sådan meget det samme, du skriver hver gang. Ja, det kan det faktisk godt være. Jeg kan lige prøve at se, om jeg har noget liggende her. Jeg ved ikke, kan man dele skærmen? Det skulle du i hvert fald godt kunne inde i mødet her, så er der sådan en boks med en pil op. Der. Kan du se noget? Her? Nej. Ikke nu. Har du trykket på boksen? Der, nu kan jeg se noget. Ja, det der så skete her, det var, at jeg prøvede at sende ham sådan et tilbud her, hvor han skriver her, jamen det virker lidt dyrt, og det virker sådan lidt ligegyldigt i hverdagen. Og så skriver jeg ham så sådan en besked her, og så skriver han faktisk, og det er det, som jeg har brug for hjælp til, det er det her kommunikation, fordi han skriver, at de lange romaner mister hans interesse. Og så følte jeg, at jeg var nødt til ligesom at sætte mig selv i respekt. Hvor jeg så skriver, nej, det er ikke sådan, det kommer til at foregå. Jeg indgår ikke samarbejde med nogen, før at jeg har en klar forståelse af deres behov, og hvad de forventer. Det er både for deres skyld og for min, og det er vigtigt, at de ved, hvad de betaler for, hvis vi indgår en aftale. Men jeg føler, at jeg ved ikke helt, hvordan jeg skulle håndtere den her situation, så jeg kom nok til at gøre det forkert. Ja, og prøv at rulle lidt op. Hvad skrev han, inden du sendte den lange besked? Der skrev han, der fulgte jeg op på ham, og så skrev han, at det var for dyrt. Og må se, hvad du skrev, inden han skrev det. Ja. Der sendte jeg ham og jeg holdt op, der sendte jeg også tilbuddet her, ikke? Ja. Så bare lige kigger på det. Okay, det er efter du er ude og sende nogle tilbud. Ja. Ja. Okay. Ja, jeg tror også, det kan man sige, så du selv siger, at det bliver meget, kan man sige, langt. Altså kan man sige, det er meget, det er meget langt. Altså måske skrive, jeg forstår selvfølgelig godt, at man jo gerne vil helt som muligt bare forklare helt præcis, hvordan det rent faktisk fungerer. Men det første, jeg får så på, det er fra computeren af.
når du modtager den der på, på sms, ikke? Ja. Så er det jo en mega lang besked. Den er sindssygt lang af beskeden. Og ja, du ved, jeg kan altid godt lide, når jeg sådan starter med ligesom at tilbyde nogen noget, så kan jeg godt lide sådan overordnet også at holde det sådan lidt kort. Helt præcis, hvad det rent faktisk er. Jeg synes, holde det kort, så ligesom, som sagt, jeg har haft en aftale, så skriver du også en hej Elias. Og så starter man jo ud med, ligesom, det er også vigtigt, ligesom du, det var hyggeligt at se dig. Det var godt lige at se dig her den torsdag 16. januar, og så lovede vi at tilbage med et tilbud. Og når man så, kan man sige, laver et tilbud, så kan vi se her, se her præcis, hvad noget gjort her. Det der er med det, grund til at han også synes, det er dyrt, ikke? Det er fordi, du udspecificerer det helt vildt meget. Altså sådan det er det, jeg tænker, sådan, når du udspecificerer, så det er også fordi, du vil gerne være så transparent som muligt. Men det jeg sidder også og tænker her som kunde, det er, okay, hvad er det, jeg sådan, når du virkelig får delt det op, sådan, så kigger jeg på, hvad er det, jeg rent faktisk, så kan man sige, betaler for dig. Altså kan man sige, der sidder han og kigger på konsultation 200.dk, konsultation 200.dk, transport 600.dk. Det er meget sådan, og så vil du godt, men også gerne vil, kan man sige, gøre det specifikt, og du skriver helt præcis, hvor mange antal timer det er. Udskiftning af eltavler, det er ved 4 timer. Men altså i sidste ende, den må jeg vel have gjort det på, hvis der er meget, der sender tilbud, så er det selvfølgelig at forklare så fint, hvad materialeomkostninger kan gøre, altså hvad de koster. Når du var ude hos ham, nævnte du så derude, at der skal bruges nogle materialer, altså når du var ude hos ham fysisk? Ja, så nævnte jeg, at det kommer til at blive omkring 500 til 1000 kroner for materialer, ja. Okay, og hvad sagde han til det? Det sagde han egentlig umiddelbart, at det ville være fint nok. Nævnte du sådan nogenlunde for ham, hvad prisen ville komme til at blive totalt? Ja, det er det, som der har været lidt forvirring over. Fordi at jeg sagde jo, den samlede pris, det ville være 7.000, men så ville han gerne have det delt op. Og det har bare skabt forvirring. Sådan. Jeg mener, du er ude hos folk. Nævner det, fordi det jeg i hvert fald har set, at nogle gange kan fungere, det er, når du er ude sådan fysisk, inden du giver tilbud, så antager jeg vel, at de fleste føler af håndværkere og også elektrikere har generelt, du har en anskuelse af, hvor dyrt det bliver cirka. Jo. Når du er ude. Så det jeg vil nogle gange godt lide at gøre, det er, inden du overhovedet laver et tilbud, ikke? Så forventningsafstemmer du med kunden. Det er det, der fungerer rigtig godt, det er, når du er ude med kunden, og du skal til at gå, så siger du, okay, jeg skal selvfølgelig hjem og regne på det her. Jeg skal selvfølgelig hjem og regne helt præcis på materialeomkostninger, og selvfølgelig altså sådan, hvad det vil ligesom, have af pris det her. Men jeg kan allerede sige nu, at vi ligger nok i omegnen af, så siger du sådan, vi ligger nok i omegnen af det her, for eksempel mellem 6 og så siger du højt, hellere sætte den højt, fordi så kan du gå lavt, hvis det giver mening. Ja. Så hvis du ved, at det bliver cirka 7.000, altså inden du har givet tilbud, så siger du, okay, det kommer til at ligge et sted mellem 6 og 8.000. Right? Det siger du til dem, når du er derude. Det er sikkert det, at man skal lige regne på det præcis, og så siger du, det kan selvfølgelig godt være, at det bliver mindre end det her, men det er bare jo gerne en forventningsafstem, inden jeg sender et tilbud til dig. Fordi så spiller du ikke tid på at sætte. Så hvis han så siger, ja, det er fint, det lyder fint, deromkring sender du bare et tilbud. Okay, godt, så har du allerede confirmation på, at prisen det er ikke et problem, giver det mening? Så kan han ikke så bruge på prisen, hvis han fysisk derude og sagt, at det var okay der, hvis det giver mening. Ja, det giver 100% mening, ja. Så bruger han ikke på det, du har lige accepteret, at det her prislag, det er sikkert det, du kommer til at gøre. Så vinder du jo, kan man sige, retur, og ligesom sige, jamen, som du så fint gør, at der er materialer for det her, og så er det ligesom, og det samlede bliver 7.000. Det var måske bare gøre det kort og sige, den samlede omkostning, eller det samlede pris er de 7.000, right? Hvis det var der 6.925, og så skriver du bare i det, så er der materialer for så meget her. Det er altså meget, der er materialer for, og så holde den kort. Og der er ikke nogen, der skriver den roman og udpensle alt. Altså sådan, fordi i sidste ende, hvem er det, du sælger til? Er det en, som var det privatkunde der, eller nogen, som selv var i... Det var en virksomheds... en, der... Han havde 4 butikker eller sådan noget. Så jeg tror, han er ikke privat. Han er nok... det er nok noget erhverv.
Okay. Jeg vil jo, kan man sige, har du overvejet, når det er sådan, fordi jeg antager også, det her, det er jo, hvorfor du ikke laver et tilbud på e-mail endelig? Ja, det tænkte jeg faktisk ikke lige over, men det er også derfor, altså det er derfor, jeg har brug for hjælp, fordi jeg skal lige finde ud af, hvordan man gør det her. Jeg er ikke super god til salg. Fordi det er jo en ting, altså det jeg hellere vil gøre i stedet for, det er, at jeg vil faktisk, man laver et tilbud, så du laver ikke en faktura, men i fakturen så skriver man også det tilbud, så man laver et tilbud til kunden, hvor du helt præcis, hvor der ligesom står helt præcis, hvad det er, når de accepterer tilbud, så sender man en faktura. Og så holder man korrespondancen over e-mail. Du kan selvfølgelig godt skrive til på sms, fordi sms er også godt, for der svarer folk hurtigt tilbage, men det kan også blive hurtigt noget uformelt noget, som det bliver her frem og tilbage. Hvor står det til, du kommer bare til at virke meget professionelt. Det der her lige nu, det første jeg sidder og tænker her nu, altså er det sort arbejde, du skal lave nu? Fordi det er over sms. Ja. Jeg føler altid, når det er sms, så er det sort arbejde. Det er sådan, alt hvad jeg har fået lavet i min lejlighed, der har været sort, det er altid over sms. Hvorimod, når jeg har fået lavet noget hvidt, så har det været over e-mail. Så det er jo sådan, det er der, den også, kan man sige, skiller. Du kan sagtens skrive til ham på sms, hey, jeg har sendt dig et tilbud på e-mail, kan du lige bekræfte, at du har modtaget den e-mail? Og hvad du ligesom, så det kan man sagtens gøre. Og så vil jeg ligesom, men have det på skrift. Det kommer til at gøre også, at du virker mere professionel, hvis ikke er mening. Først de får et tilbud sendt, hvad det er. Så det tror jeg, det kan man sige, det er et element, som man også kan gå ind og eksekvere på og lave tilbud til kunderne på e-mail i stedet for, frem for sms, ikke? Godt betalt, som trækkes. Altså den er for shoutet, den her? Ja, den her kunde, den har jeg fået igennem noget, der hedder en app, som der hedder Shouter, ja. Ja, jeg kender den godt. Okay, så er det noget andet selvfølgelig. Okay, så er det klart, at man kører den over sms. Hvor kommer kunderne typisk fra? Altså mange af dem, det kommer igennem altså tidligere anbefalinger, hvor de ringer. Altså så ringer de bare. Det er faktisk meget sjældent, jeg bruger det der Shouter. Men jeg har brugt det meget tidligere. Så der har de kommet en del fra, og så har jeg også mine egne tidligere kunder. Og så selvfølgelig igennem venner, familie, der anbefaler osv. Så det er faktisk bare folk, der kommer til mig, eller ringer til mig. Ja, okay. Makes sense. Det er god mening. Okay. Så hvordan, det her, det bare så forstår det, og så det gennem Shouter normalt, hvordan foregår betaling så normalt? Altså normalt så foregår det, ofte så foregår det kontant, eller også så er det via MobilePay, de betaler. Nå, okay, så det er også fordi, det er sort? Ja, mange gange er det, ja. Okay, så er det klart, så kan du sende til ud på e-mail. Okay, det var bare så jeg forstod det. Okay, så er det klart, så skal man selvfølgelig køre den over sms. Jeg vil to be honest korte det ned til mange af de her altså, kunder. Altså sådan korte det ned, så mener jeg bare, men det er den samlede pris. Der er materialer for 2.000, whatever, 700, hvis det var det, eller hvad det nu materialer for. Og så spørg, hvornår du ligesom, så bare slutte af med, hvornår vil det, altså og så nævner du, at jeg vil kunne i gang sætte fra. Det skal du også snakke med kunden om, når du er aller fysisk. Hvornår skal jeg kunne starte? Du kan starte fra næste uge af, så vi bekræfter, at det er noget, der skal laves nu, ikke? Ja, 100. Og så bekræfter vi, om det er noget, der skal laves nu. Og det er noget, der skal laves der. Og så det vil jeg, det er noget, der skal gøres der. Okay, så skriver du igen bekræft på sms. Jamen, jeg kan starte op her. Men lad mig lige vide, om det lyder fint, ikke? Så det vil helt klart, det vil være en ting. Nummer 2 ting, jeg også tænker på, det er, at hvis du alligevel ser en tendens til, at langt de fleste, de prutter ned, ikke? Ja. Så kan du jo også overveje, for det er jo meget normalt med sort. Jeg tror ikke, at det er noget med, hvor dygtig du er til salg eller ej. Når man laver arbejde og styrer over sort, så ender typisk folk bare med brudt. Det er helt naturlige ting, at folk gerne vil brudt ved prisen. Okay. Men det, der er udfordringen for dig, det er, at den pris, du har lavet, det er den pris, du gerne vil have for det. Men prøv at tænke, hvis du nu havde skrevet, det koster 7.525 eksempelvis, bare lige 500 kroner højere, så kan du jo godt tåle at prutte. Så først det, du skal regne ud, det er, hvilken pris du reelt set gerne have for det, og så kan du altid køre lige lidt højere. Fordi have i mente, at folk jo altid kommer til at prutte med dig jo. Ja.
når det er på den her måde. Når det er hvidt, så prutter folk ikke. Når det er hvidt, og du sender et tilbud, det gør folk typisk ikke, men folk prutter rigtig meget, når det er sort, ikke? Jo, det er det. Okay, mega god råd. Skriver lige ned her. Høj pris. Ja, fedt. Men det er 100% rigtigt. Men jeg har ventet, jeg har tænkt, at jeg vil vente med at starte virksomhed op til at jeg er færdiguddannet autoriseret elektriker. Jeg er i gang med at komme ind på autorisationsuddannelsen, sådan så at jeg kan få startet mit eget firma og så videre. Og så tænker jeg, at jeg venter med at starte altså lovlig virksomhed op der. Så lige nu der betaler jeg bare sådan, altså hvis jeg får en eller anden sindssygt høj, det prøvede jeg på et tidspunkt, der fik jeg en faktura på 70.000 kroner, fordi jeg havde været ude at lave en masse arbejde og overarbejde på en byggeplads. Og der betaler jeg jo så selvfølgelig skat af det, når det er sådan høje, men det er bare privat, jeg betaler skat af. Ellers så venter jeg sgu lige med et års tid eller 2, til jeg kan starte virksomhed. Jeg ved bare ikke helt, hvordan tænker du så, man skal gøre det? I forhold til virksomheden? Nej, sådan i forhold til at køre sådan salget, sådan sort og sådan lidt hist og pist. Altså, hvad tænker du? Så dit spørgsmål, det er i forhold til? Nå, ja. Jeg ved ikke, jeg synes, det er lidt svært at forklare, men nu har jeg jo ikke startet en virksomhed. Altså, hvordan synes du så, jeg skal køre det? Nu er det jo sådan lidt sort, og så nogle gange betaler jeg skat og sådan. Jeg ved ikke helt, hvordan... synes du, det er det bedste, at jeg bare venter med det, eller er det fint nok, at jeg bare kører det sådan her? Eller hvad tænker du? Du kan sagtens køre det på den måde. Du skal bare, i hvert fald lige med MobilePay, du skal passe lidt på med det, og køre for meget sort på det. Det er sådan en generel anbefaling, fordi det kommer ind på din konto hele tiden, og hvis banken ser, der kommer bare indbetalinger hele tiden, så er det bare ikke så godt. Hvis det er, du så laver sort arbejde på MobilePay, så skal du bare sørge for, at der står noget andet på MobilePay. Hvis det er bare sådan, så skal der bare stå en sofa eller et eller andet. Du kan selvfølgelig ikke sælge 10 sofaer i måneden, det er klart. Så på sigt, men det er ikke, du skal jo finde ud af, hvor meget der kører igennem, men du kan godt se, at du kan jo køre 30.000 sort igennem MobilePay hver måned. Det er sådan, det kommer din bank til at se lige pludselig. Ja. Og så ender det bare med, det er ikke så fedt. Så sådan generelt, indtil du starter det op, så vil jeg jo altid prøve, at du kan holde så vidt muligt til cash, til kontanter. Sådan helt klart i forhold til betalt med. Ellers synes jeg, det er jo fint at gøre, som du gør nu. Når det er sort, så er det klart, så kører man det jo også mange gange korrespondancen over sms, fordi du kan jo ikke køre det, du kan jo ikke lave tilbud og så videre der. Så sådan, som umiddelbart fint, men hvis jeg over noget feedback, det er også bare, som du selv siger, det er jo en lang besked, og hvis vi nu bare ruller lidt ned, lad os bare lige se samtalen her med ham her så. Ja. Det er så skriver du. Hey Elias, du kan se måden, du følger op på os, er også sådan lidt, det er sådan lidt sådan, jeg vil skrive til mine venner, ikke? Altså sådan på den der måde der. Så sådan, ja. Vi også virkelig fastholder en professionel tone, så det er bare sådan, hellere bare skriver, hej Elias, jeg ved ikke om du jeg vil bare følge mere professionelt op, sådan mere, til man prøver at udpasse det på et tidspunkt, mere specifikt, meget professionelt, når man ligesom holder tonen, og så skriver han, er det virkelig så dyrt, det virker så ligegyldigt i hverdagen, lad den dele den op, så det er lys og stikkontakter, vi starter med. Og hvad han mener med at lade den dele op, er det så opgaven, eller hvordan? Jeg tror, det er prisen på de 7.000. Der er det vigtigt, at i stedet for at skrive sådan en lang roman her, når de gør sådan der, så er det bare vigtigt, at du stiller et kort spørgsmål, sådan for sådan der, så skal du bare sådan der, så bare så jeg forstår korrekt, så sådan, når du mener, at vi skal dele lys og stikkontakter op, det vil bare sådan, hvad er det, du helt specifikt mener med det? Fordi at jeg forstår ikke helt præcis, hvad han mener. Du kan også se, du forstår heller ikke helt præcis. Du har en idé om, hvad han mener med betalingen, men du er ikke helt, altså man kan sige, sikker. Men så umiddelbart er der, altså sådan,
så er det jo også helt fint, at hvis han gerne vil dele betalingen op, halvdelen til at starte, og halvdelen, kan man sige, når du færdiggør arbejdet. Og så har du jo, kan man sige, der er jo aftalt, hvad der skulle laves, så det er jo bare det, man, kan man sige, man laver. Så det er også det lange besked her, det forstår jeg godt, at det bliver så meget når han skriver kort. Vi skal altid prøve at følge lidt kundens sprog. Og så skriver han der, jeg kan skrive den lidt længere ned. Jeg smider 52 plus, det er på shouter, og så kan du lave det første gang, og så en uges tid, 10 dage, kan jeg betale for det, du laver resten. Så hvad er egentlig endt med den her version? Jamen det, altså vi endte jo med, at han betalte 3.000 plus 500 kroner, så det er 3.500, han har betalt. Og så føler jeg lidt, altså da jeg kom derud, så begyndte han at sige, at så skal jeg have 10 lamper op, men det var jo ikke rigtigt sådan. Det, vi aftalte 3 lamper, og sådan, så da jeg kom ud, så ville han gerne have 10 lamper. Så nu sidder jeg lidt i en situation, hvor jeg skal prøve at forklare ham, at... Hvad endte det så med, da du var derude? Han sagde ikke, at han havde sat mere op. Jamen det endte jo med, at jeg ikke kunne nå mere for den dag, og så er vi faktisk ikke nået til mere. Der har jeg bare ringet til Oscar, eller taget et kald med Oscar, og han sagde, at jeg skulle prøve at snakke med dig. Okay. Så den står lidt på standby lige nu. Jeg tror, det er vigtigt, når du kommer ud, at man bare lige... At for det første, så det er vigtigt, at man selvfølgelig altid skriftligt, så hvis de skriver 2.500 for det med lamper, det haster, så bekræfter du det bare lige på sms. Okay, det er en aftale, jeg kommer ud og laver 4 lamper. Hvornår har du tid? Det skulle være svaret. Han skriver, at jeg kan smide 2.500 plus 3.000 plus det på shouter, så skriver du, okay, det er en aftale. Det er en aftale. Jeg kommer ud og laver 5 lamper. Og det er mange lamper, jeg skulle lave for 3.000 kroner. Hvornår skal jeg komme ud? Bum, spørgsmål. Så siger den. Og så er det. Og så giver det mening. Så bekræfter du over sms, det er det, vi skal. Så kan han ikke sige, at du skal lave 10. Du bekræfter over sms, og inden du kommer ud, det er super vigtigt, at du altid har ting på skrift. Fordi så kommer han ikke til at kunne sige 10. Så står du ikke, fordi du skal ikke stå og diskutere med kunderne derude, når du er ude fysisk. Det skal derfor skal aftales. Så det er det, jeg havde svaret til hans, kan man sige, besked her. Så det er i hvert fald, kan man sige, mit take på det sådan helt generelt. Så jeg tror, at den bedste måde, jeg ligesom vil kunne eller fremad, så vi ligesom får løst flere af de her ting, det er, hvor mange om ugen af sådan nogle her tilbud sætter du ud egentlig, og ude hos? Altså om ugen, der sender jeg måske 2-3 stykker ud. Ja. Okay, 2-3 stykker ud. Og hvor mange af dem ender med, og hvor har du talt, hvor mange af dem, som har du overblik over mange af dem, som sådan ender med, så har du et dokument eller et eller andet med, hvor mange du har sendt ud til, og du styr på, dem har jeg sendt ud til, jeg tilbyder det her, så har du sådan et dokument med det? Nej, hvad tænker du? Sådan har du overblik over, hvis du har sendt 6 tilbud, har du noget system i det sted, hvor der står, du sendt 6 tilbud til hvem? Nej. Pris. Så det er en ting, der også skal blive fikset. Du er nødt til at overblik over helt præcis, fordi det du gør nu, det er ikke skalerbart. Prøv at forestille dig, at du en dag sender 10 tilbud om ugen, og du bare gør det sådan her. Til sidst så glemmer du din tilbud jo. Ja. Jeg kan prøve at give dig et eksempel. Nogle gange så har jeg haft, for eksempel selv, nogle gange så har jeg op mod sådan noget 10-15 salgskalder om dagen, ikke? Du ved, og det er en aftale i nogle tilfælde 40-60.000, ikke? Det er, sådan, det er så meget, der ligger ude, ikke? Hvis jeg ikke skriver ned og holder overblik over det, så taber jeg fuldstændig sutten, ikke? Så det er derfor, det der bliver gjort nu, det fungerer på små, så allerede bare i sig selv, at du får skabt overblik i struktur, det er en ting, som jeg også tror, det gavner dig rigtig meget. Så jeg tror, at det første, jeg vil gøre og hjælpe med, det vil være, at vi laver noget, jeg kan jo godt prøve at lave det for dig, sådan et ark over, så du har præcis, du har et ark, så det er nemt over, præcis overblik over, det er det tilbud sendt, det er det her, jeg afventer svar på, så kan du også nemt følge op på dem, så har du et overblik over, hvilke tilbud, der ligger ude, hvilke prissætninger, og så er det nemmere, for når du får den struktur der,
så er det også nemmere for dig ligesom at holde styr på det, og vide, hvordan det rent faktisk går, og du ved præcis, hvor meget tid bruger jeg også på at komme ud, og så ved du, hvad der ligger ude, og hvilke kunder, der ikke bliver til kunder. Og så bliver, når du har det, så begynder du også at have mere overblik over, hvor er det egentlig helt præcis udfordringen er, ud over kommunikationen. Hvad er det, den går galt på? Fordi så kan du også se, okay, de her 3, de blev ikke til kunder. Okay, så kigger vi korrespondancerne igennem med dem. Okay, det var der, den gik af. Så jeg tror, det vil helt klart være det første, der er vigtigt, der bliver sat op. Så det er en ting, udover så lidt salget, som der skal styre på, fordi det kommer til at gøre dit salg nemmere, at du har den der struktur. Så tror jeg, at den anden ting, jeg vil gå ind og hjælpe på i det her tilfælde, det er helt præcis, når du sender tilbuddet, sørg for, at du har en eller anden form for template, du rent faktisk kan sætte ud, som ikke er sådan ekstremt lang, og bagefter, når du, så skal vi hjælpe med, hvordan fører du så dialogen videre med kunden, ikke? Stille og roligt har en dialog med kunden, og så som sagt, hvordan du svarer tilbage på kunden, så det er jo bare noget, vi kan tjekke ind på en gang om ugen. Så jeg tænker, at det jeg lige kan gøre her efter mødet, ligesom du gør, når du selv har ude ved en kunde, det er, jeg regner lige selv, hvad alt det her, hvad jeg præcis vil kunne, hvad jeg tænker, vi vil gøre herfra. Og så tænker jeg bare, at jeg lige kan blinde tilbage i WhatsApp i løbet af dagen, og lige få regnet helt præcis på, hvad jeg tænker, der vil være brug for her. Helt præcis, hvad jeg tænker, jeg vil kunne gøre. Og så ligesom dig, så kan jeg prøve at sende til på din vej, så kan du se, hvordan man gør det, hvordan vi vil gøre det. Jo. Og så tænker jeg bare, at så kan du kigge på det der, så kan du se, om det giver mening i forhold til det, du gerne vil. Hvis det giver mening, så har jeg jo selvfølgelig, skal jeg nok sætte den i, hvordan vi så eksekverer på det. Og hvis det ikke giver mening, så er det også fint. Så forhåbentlig bare blive lidt klogere i hvert fald på de 30 minutter, vi har haft i dag. Ja, 100%. Jamen det tænker jeg, at det giver mening. 100%. Jamen skal vi så ikke, skal vi gerne så vende, jeg vender tur, bolden ligger ved mig. Ja. Hvis du har nogle spørgsmål eller et eller andet, så skriv du også bare til mig. Men ellers så tænker jeg, det er den, hvor vi gør det på. Ja, det lyder fint. Tusind tak skal du have. Selvfølgelig. Vi taler til. Ja, vi gør. Hej.